Jamen, Aarhus, det er et dejligt centralt sted. Det er jo, det ligger lige midten af Danmark, der. Altså, man kan nå hertil her for 3 timer, uanset hvor man er i landet. Så kort transporttid er dyr. Det synes jeg, det må være ideelt for dyr, i stedet for lige langt transport. Ja, jeg kom her lige, for jeg var bitteknægt, for jeg måtte komme med min far her, ikke? Og det er jo, ja, 57 år. Jeg kører for DLK, fordi jeg godt kan lide at køre for dem, at vi har et godt samarbejde og tæt til toppen. Jamen, når vi kommer her, så kan vi mødes med direktøren på vaskepladsen, og vi kan altid forholde direktøren. Det er et lille, godt firma.